Hej, i dag der skal vi teste isfjerner. Jeg står her foran min Tesla, der er frosset godt til i løbet af natten. Der har jo også været lidt sne på, så jeg tog lige en blød børste og lige børstede det værste sne af, så at det is, vi kan teste. Inden vi går i gang, så vil den skarpe seer jo nok sige, Leif, du har sgu da fuldstændig glemt at læse manualen, fordi med sådan en Tesla, der kan du bare trykke på defrost, så fjerner den isen og alt muligt fra vinduerne. Og det er sådan set også rigtigt, men hvad nu, hvis man, det tager jo en 5-10 minutter, hvad nu, hvis man så lige kommer på tanke om, det i dag det er onsdag, jeg skal op og have onsdagsnegl, og det skal være nu, det skal ikke være om 10 minutter. Så kunne man måske med fordel gå old school og enten skrabe isen af, eller bruge sådan nogle isfjernerprodukter her. Det kunne også godt være, at man kunne hjælpe bilens varmesystem med at gøre det lidt hurtigere. Anyway, jeg har købt to forskellige slags isfjerner. Jeg har købt en Autoglans de-icer, og jeg har købt en Soft 99 de-icer. På den her, der står det hele på japansk, inklusiv brugsforvirringen omme bagpå. Så det kan være lidt svært på plastikpapiret, der var udenpå. Der stod ned til minus 40 grader. Nå, men årsagen til, at jeg vil teste de her, det er, at sidste år, der prøvede jeg nogle forskellige isfjerner fra supermarkeder, byggemarkeder og alt muligt, at de der sådan billige nogen. Og det tænkte jeg egentlig ikke så meget over, andet end jeg pjaskede noget på min gamle bil. Og det fjernede da også isen. Men så opdagede jeg efter 2-3 timer, så var forruden og siderruderne fyldt med sådan nogle grimme, hvide pletter, som jeg ikke anede, hvad fanden var. Og på gummilisterne hen langs bilen her, der var også nogle hvide pletter på, og så tænkte jeg, der må være et eller andet i der, som ikke er så godt. Pointen med den her video, det er ikke at hænge nogen af de der brands ud overhovedet. Så jeg skal nok lade være at sige, hvad det var for nogen. Men jeg har købt mange forskellige. Og forleden dag, der var vi ude at handle, og så kom min kone også med sådan en bøtte isfjerner, hvor der stod et gult skilt på, og så stod der 15 kroner. Og smed ned i kurven, så siger jeg, den kan du godt fjerne igen, det der. Det skal vi altså ikke have på vores biler. Nu vil jeg prøve to produkter, som faktisk koster lidt mere end de der 15 kroner. Jeg tror, den her Autoglans de-icer, jeg mener, jeg gav 45 kroner for den, men jeg tror, normalt prisen er 55 kroner. Der var sådan et tilbud i den butik, hvor jeg købte i. Og den her, den koster vist normalt 125 kroner, og jeg tror lige nu er den på tilbud til 96 kroner. Det kan godt være, fordi det er ved at være Black Friday. Anyway, jeg har ikke nogen partner eller sponsorer, så jeg har altså købt de her ting selv. Bare så vi har det på det rene til forbrugerombudsmanden, når nu han tjekker i forhold til de her nye markedsføringsregler. Men ideen er, at nu prøver jeg at sprøjte begge dele på, ikke oven på hinanden, for så kan vi selvfølgelig ikke se det. Så den her fra Autoglans, den tager jeg på venstre side af forruden og venstre side af bilen, og den her fra Soft 99 Glaco, den tager jeg på den højre side af forruden og højre side af bilen. Without further ado, som de siger, lad os bare komme i gang. Og jeg skyder altså bedst med højre hånd, så nu tager jeg den her over i den højre, og så kører vi bare derudad her. Så prøver vi højre side af bilen med Soft 99. Jeg kan se, at de sprøjter ikke. Jeg prøver på at komme fuldstændig den samme mængde på, men det er lidt forskelligt, hvad der kommer ud af forstøveren her. Så nu får vi se, hvordan det går. Vi kan også lige give forlygterne lidt her. Det er jo vigtigt, at man kan se ud. Både af vinduerne og af lygterne, de kan se ud. Vi kan se, at nu er det godt i gang med at virke her. I mellemtiden så kan jeg fortælle, at i den her, man kan måske genkende både farven og mærket. Det er dem, som også laver sådan noget til at og smør på forruden, og for den sags skyld også sideruderne. Sådan at når det regner, så hvis man kører fra 45 km i timen eller 60 km i timen for et andet af deres produkter, så ryger vandet af. Det har jeg vist i en af mine andre videoer. Og i den her, der er altså noget af det samme, som gør, at når man har sprøjtet det her på, jamen så begynder vandet sådan set at perle af. Ikke selvfølgelig lige så effektivt som hverken deres rude forsejler eller deres ruderens. Men det hjælper lidt til, og det er en fordel, hvis man i forvejen har smurt ruden ind i det her. Kan jeg se, jeg synes, der er på forlygterne her, der er i hvert fald tydelig forskel. Der er ikke rigtig sket så meget herover.
Og på forruden, der synes jeg egentlig også, der er lidt forskel hen ad siden her. Jeg kunne lige tage kameraet med på en tur her, ikke? Det var den her side, hvor der var kommet autoglans på. Og så tager vi den side, hvor der var kommet Soft 99 på. Og så ser vi. Det kan godt være, at jeg har glemt at sprøjte lige der i midten der. Det ser det sådan set ud til. Men her, der er det jo sådan set... det er faktisk lidt is, der sidder der stadigvæk. Hvad med forruden? Det er også is, der sidder der stadigvæk. Også et tyk lag is. Det er ikke... Se ikke ud til, at den har fjernet det hele i et hug. Vi kunne faktisk godt prøve at give den en lille tur mere. Det tror jeg, vi gør. Og så med autoglans her på den venstre side af bilen. Sådan. Så fik den lige et pulver mere, og jeg synes stadigvæk godt, man kan se den helt tydelige forskel. Herover, hvor der er Soft 99 på, der kan jeg se, at nu begynder vandet simpelthen at løbe ned af forruden her. Det er smeltet alt sammen. Føles lidt som is stadigvæk, men alligevel ikke mere end, at det går lige væk. Hold da kæft, det er koldt det her. Og her på sideruden, lige sådan, der løber vandet nedad. Og herover med autoglans. Der er altså stadigvæk godt med is hernede under, og lige sådan på siden her, der er det faktisk også bare is. Så jeg synes umiddelbart, at testen her, den taler i hvert fald sit helt eget tydelige sprog. Og det kan egentlig godt være, hvis man har siddet og taget tid på det, at det tog lige så lang tid som at defroste bilen, så det var ikke sikkert, at jeg kom hurtigt op og hentede de der onsdag snegle alligevel. Men det kunne også være, at man var ikke så heldig at have sådan en spritny elbil her med en varmepumpe i, hvor man kan sidde via fjernbetjeningen og lige starte den op. I øvrigt så står der på bilen her til morgen, at der er minus 1 grad inde i bilen og minus 2 grader udenfor. Bare så man lige har en idé om det. Men det kunne være, at man havde sådan en gammel bil som den her. Der er altså ikke hverken varmepumpe eller noget som helst i, så der er man lidt overladt til sneskraber og sådan nogle ting som de her. Der findes sikkert mange andre DIYer-produkter end lige præcis de to her. Men nu er det dem, jeg havde købt den her gang. Og det var egentlig mest for at se, hvad for en af dem skulle jeg fortsætte med. Fordi jeg vil ikke have mere af det der sådan billige, som risikerer efterlade et eller andet. Mit valg fremover, det synes jeg, at testen her, den viser helt tydeligt, at jeg kommer nok ikke til at købe flere af dem her. Det synes jeg ikke rigtigt, der er nogen grund til. Heller ikke selvom de er halv pris. Så kunne man selvfølgelig argumentere for, så kan man sprøjte dobbelt så meget på, men det tager dobbelt så lang tid. Og den her, den synes jeg, der viser testen, at det virker fint. Så det kan godt være, at den er lidt peberet, 125 kroner, men hvis man står og skal have den der 8, så snart lidt hurtigt, så er det måske meget rart. Så det bliver den her, jeg kommer til at købe fremover i hvert fald. Jeg har lige et par øvrige tips i øvrigt til, når du skal fjerne is på forruden her, og måske især nogle ting, du nok helst ikke skal gøre. Det er super fristende at trykke på den der knap. Fuldt drøn på varmeapparatet og på defrost, og så skal det bare gå stærkt. Hvis din forrude den er rigtig kold og koldere end i dag, hvor det er minus 2 grader, så varmepumpen i sådan en Tesla her i hvert fald, den, jeg kender ikke de andre elbiler. De er sikkert lige så effektive, dem der har varmepumper i. Der er virkelig skrald på, når den fyrer op. Så hvis du har en lille stenslag i forruden, så er der faktisk en potentiel risiko for, at hvis du giver den fuld skrald på varmen derinde, og varme fra indersiden møder kulde fra ydersiden, opstår der nogle spændinger i glasset, så kan du faktisk godt risikere, at fra der, hvor du nu har dit stenslag, at der begynder forruden at revne, og det er jo ikke særlig rart. Men hvis du har et stenslag, så er det måske en god idé at køre et eller andet sted hen og få det repareret. En anden ting, nu sagde jeg i starten, at jeg lige havde taget en blød børste og børstet det værste sne af. Og det er faktisk også en rigtig god idé. Men skal du lige passe lidt på, i hvert fald hvis du ligesom mig tænker, at min bil den skal ikke i vaskehallen,
Så lad være med at bruge den der børste på, på lakken. Også selvom at det er sne, der ligger ovenpå. Fordi kommer du til at røre lakken med den der børste, så risikerer du altså at rise en lille smule. Så det er der ikke nogen grund til. Så når nu du er i gang med at fjerne is på bilen, så husk lige at løfte vinduesviskerne, inden du har tænkt dig at køre med dem. Fordi hvis de er frosset fast til ruden, og du starter vinduesviskeren, så... Det lyder i hvert fald ikke særlig sundt, når den skal trække det der gummi fri af isen. Det kan godt være, at der ikke er noget, der går i stykker, men det lyder ikke særlig behageligt. Nå, men det vil være tid til at komme ind i varmen, og ja, jeg vil jo ikke køre i bilen, sådan som den er her. Jeg vil absolut varme den op, og i stedet for lige at give fuld skrald på det der GeForce-program til at starte med, så vil jeg faktisk starte med at varme bilen almindeligt op ved at trykke bare på start klimaanlægget. Det er lige knap så aggressivt, og så kan man måske med fordel, når bilen den er begyndt at blive varmet lidt over forruden, den lige har taget en 3-4-5 grader i den rigtige retning, eller måske mere lidt langsommere, jamen så kan man godt trykke på den der sådan, defrost. Jeg vil i hvert fald personligt gøre det i to tempi, men det er fuldstændig op til dig, og jeg har ikke tjekket, hvad der står i manualen af de to, men jeg vil ikke trykke på defrost med det samme. Heller ikke selvom bilen den er spritny, og jeg ved, at der ikke er... stenslag i forruden, så travlt har jeg altså heller ikke. Og jeg har oplevet, at det tager maks 5-10 minutter, så er bilen klar. Men jeg vil ikke køre ind, som den er nu. Nu vil jeg trykke på knappen, fordi det vil være fuldstændig uforsvarligt at køre i bilen med sne på forruden og på sideruderne, og for den sags skyld også på lygterne her. Nå, men det var sådan set det. Nu mine fingre også ved at være lidt kolde, så tusind tak, fordi du har kigget med. Kan du have det rigtig godt.